Hej alle sammen. Jeg er Silje Tinori fra Englehuset, Sjælens Sundhedshus i Odder. Og den her lille video, jeg sidder her i min bil, er lige kommet hjem fra fitness. Jeg sidder her og tænker lidt over, at verden har altså brug for at forandre sig lidt. Verden har brug for at blive mere positiv, mere motiveret, mere anerkendende, mere taknemmelig. Og det er rigtig, rigtig længe siden, jeg har lavet sådan en video. Så nu tænker jeg, nu vil jeg lige dele lidt med jer. Nogle af mine tanker omkring det her med at komme tilbage ind i den positive energi. Hvad er det, vi egentlig mangler her i verden? Hvad er det, der gør 2019 et meget toft og hårdt år? Det jeg sådan ser, når jeg møder både private og venner, veninder, eller hører folk snakke i fitnesscenteret, eller i det hele taget sådan lidt ude i verden, det er, at man har ufatteligt travlt med at ikke tage ansvar, eller tage hele ansvaret. Kaste med skyld, eller bebrejde sig selv. Og som jeg kører hjem fra træning i dag, der går det ligesom op for mig, at meget af det handler om, at folk jo siger til andre, som kan være meget i retningen af manglende anerkendelse, eller den burde gøre, eller altså sådan taler grimt. Mange har måske et mindre værd, har måske en følelse af, at de ikke er gode nok. De taler utrolig grimt til sig selv. Og det går op for mig, at jeg tror ikke mange mennesker tænker over, at den behandling, de giver andre, er et rent spejlbillede af den behandling, de giver sig selv. Så det vil sige, når man sådan ligesom ikke tager ansvar for sine opgaver, ikke tager ansvar, men synes, det er en andens ansvar, så tager man ikke ansvar for sig selv. Så giver man skylden videre, eller kaster aben videre. Men egentlig er det ens egen abe. Altså, en af det ens eget ansvar, når man kritiserer andre, så taler man med den stemme, som man taler til sig selv. Man siger oftest de samme sætninger, som man egentlig siger til sig selv. Det tricky ved det er bare, at man ikke hører, at man siger det, for man er så vant til at tale grimt til sig selv. At man faktisk ikke lægger mærke til det. Jeg kører hjem, og så tænker jeg arbejder rigtig, rigtig meget, fordi for at få den her fitnessfigur. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er fantastisk fedt. Men hele rejsen derhen, husker jeg egentlig at se mine succeser? Husker jeg egentlig at anerkende mig selv? Husker jeg at tale pænt? Eller har jeg bare fokus på, hvad jeg ikke har nået? Har jeg bare fokus på, hvad jeg ikke duer til? Har jeg bare fokus på, hvilke dele af min træning, jeg skal gøre bedre? Jeg siger ikke, der er noget galt i at have fokus på at forbedre sig. Men det er lidt ligesom, hvis fokuset kun er på forbedring, så det er lidt ligesom at gå på arbejde og aldrig få en løn. Så der er noget omkring, at den her negative, lidt tunge energi, jo 100% stammer fra vores egen indre dialog. For det vi indeholder, er det vi giver. Det vi har, det vi går og bærer på i os selv, og den adfærd vi har over for andre, den er simpelthen en underkastet eller skjult, en sådan ligesom en måske mere ubevidst selvbehandling. Som jeg altid har sagt, der findes ikke onde mennesker. Der findes mennesker, der har ondt. Så hvordan taler du til dig selv? Hvordan behandler du dig selv? Hvor meget anerkender du dig selv? Hvor taknemmelig er du egentlig for det, du vælger at gøre? Og er du overhovedet bevidst? Hver evig eneste lille minut i din dag, eller hver emne, hver seance, hver situation, du står i, er du overhovedet bevidst om, hvad det er, du egentlig har gang i? Det at trække vejret for eksempel. Tænker du over, at du gør det? Selvom det er det mest livsgivende og det mest nødvendige. Får man ikke engang set det? Når det kommer til taknemmelighed, så ønsker jeg lidt, at folk tænker over, at man kan være vanvittigt taknemmelig for
sine børn, sin mand, sin bil, sine venner, sin arbejde og sin sundhed for den sags skyld. Men alt det, man måske er taknemmelig for, er det noget, man kan miste? Burde man ikke være taknemmelig for alle de ting, som man allerede har valgt, eller allerede har oplevet, eller allerede har? Uden at have et mål om, hvad er det næste? Hvad skal man mere? Jeg har lavet sådan en behandlingsform, der hedder livstræet. Og i livstræet, der er det et meget tydeligt billede af, hvad er jeg egentlig hernede for? Hvad er jeg her på jorden for? Hvad er mine relationer? Hvad er det egentlig, jeg er her for at lære på det sjælelige plan? Og her er det også vigtigt at forstå, at sjælen bor i kroppen. Det vil sige det kropslige, det hjernemæssige og det hjertemæssige. Alle delene samarbejder. Der er ikke kun én del, der er vigtig. Ligesom en bil. Hvis man nu sagde, at bilens 4 dæk ikke var lige vigtige, hvor langt kom man så? Jeg synes, vi fortjener at stoppe vores selvkritik. Vi fortjener at tale pænt til os selv. Vi fortjener at vælge at prioritere os selv. Og i valget af at vælge at prioritere os selv, er der jo også en indre dialog omkring, når jeg nu vælger det her, vil den konsekvens, der kommer af det, så være en konsekvens, jeg har lyst til også at deltage i. Altså, regnestykket er ligesom en ligning, den stopper ikke, den fortsætter. Så når man vælger at tage ind og træne, for eksempel, hvad er konsekvensen? Konsekvensen er ømme muskler, er træthed. Men hvad kunne jeg have gjort i stedet for? Hvad vil jeg egentlig helst? Så den her nærværende bevidsthed, altså den her totale bevidsthed i mine valg, og en centrering omkring at være taknemmelig for de valg, man egentlig vælger, ja, så er man nødt til at være til stede. Være lige nuet. Være positiv for at få et positivt resultat. Jeg tænker rigtig meget over, at den indre stemme, indre dialog, og som jeg kører hjem her fra træning, så tænker jeg også, min kritiker, det er min stedmor. Og jeg tænkte, hold nu efter hun har gjort det godt. Hun havde det så frygteligt indeni. Hun er en stor, overvægtig dame, der er jo blevet svigtet rigtig meget i sin egen barndom. Følte sig aldrig elsket. Meget, meget kritisk og i mit syn virkelig psykisk ustabil og helt uden for pædagogisk rækkevidde. Det har hun formået at proppe ned i halsen på mig. At ligegyldigt hvad jeg egentlig gør, så er det aldrig godt nok. Så den lille stedmors kritiske stemme, den er så intens og er så vanedannende, og jeg er så vant til den, at jeg faktisk ikke hører den. Jeg lever bare efter den. Gør du? Hvor er du? Det eneste, der kan knække den, det er den nærværende bevidsthed i nuet. Og en samtale med dig selv, der kontinuerligt fortæller dig, at dem, der lærte dig, at du ikke er noget værd, de har ikke ret. De havde det elendigt. Hvis ikke du kan det, så kom ud til mig i Englehuset. Jeg skal rigtig gerne hjælpe dig. Jeg skal med glæde give dig nogle indsigter og nogle redskaber, der gør, at du kommer igennem, og ikke bliver ved med at møde en mur, eller bliver ved med at forsøge at komme igennem, men ikke kommer igennem. Du er absolut ikke alene. Jeg er ikke alene. Og det er en fantastisk indsigt at få den her sådan, mega lækre følelse af, at ligegyldigt hvordan du ser ud, hvor succesrig du er arbejdsmæssigt, så er du helt perfekt. Vi ses lige pludselig. Tak fordi du har lyttet. Jeg håber du deler videoen, så andre også kan få den her indsigt og få det bedre. Hej hej.